Som lovet, så er jeg her igen mandagen efter mandagen. Ja, det er nu to gange i streg. Jeg håber, at nogen af jer tæller, fordi jeg gør ikke. Jeg har bogen med, også som lovet. Og vi skal lave fasten henbærsmuffin, også som lovet. Så alt i alt tyder det på, at den her smoothie mandag ikke kan gå galt. Vores smoothie i dag indeholder selvfølgelig fersken og hindbær, men den indeholder også yoghurt naturel og mælk. Hvordan får man det til at fungere, når man er veganer? Bliv hængende, og så skal jeg vise det til jer lige om 10 sekunder. Dagens ingredienser. Vi har vores frosne hindbær. Jeg har taget 100 gram af dem. Vi har vores fersken, 300 gram. Så har jeg taget 100 gram mælk her. Du kan vælge hvilken som helst form for plantemælk. Du kan også bare bruge vand. Jeg føler ikke, der er den store forskel. Men nu tager vi at følge opskriften, bare fordi. Her har vi vores yoghurt natural. Det kan man også sagtens få vegansk, næsten de fleste store supermarkeder. Jeg har bare valgt et vilkårligt brand, og det har jeg taget 200 gram af. Og lad os så se, om vi ikke kan få det blendet. Vores første ingrediens bliver det flydende, det vil sige vores plantemælk, vores yoghurt natural. Så tilføjer vi vores fersken, og så tilføjer vi vores hindbær. Og så skal der blendes. Og jeg tænker, nu hvor jeg endelig har taget mig sammen til at lave en smoothie, der ser nogenlunde appetitlig ud, så gør vi det lige fancy pansy til Instagram. Oh girl, bum bum, yes. Først topping af kakaonips. Vi laver lige sådan en lille fancy streg. Er der noget, folk kan lide på Instagram, så er det streger. Jeg ved ikke hvorfor. Især i runde ting. Firkantede ting i runde ting. Det er hvad, der giver dig likes. Hilsen hende med kun 1300 følgere på Insta. Så ja. Næste topping er chiafrø. Sig det, som I har lyst. Jeg kan godt lide at kalde det for chai. Det er åbenbart en dødssynd. Og det gør ikke noget, det kommer ud over kanterne. Det giver det artiste. Sidst, men ikke mindst. Bup, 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 bup. Det er ligesom at spille Kalla her, faktisk. Bup, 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 bup. Og for syns skyld, lige et par rundt på bordet. Ta-da-da-da! Instagram! Nå, så var smoothie færdig, og nu kommer det big moment. Jeg har selvfølgelig kørt min rundt, fordi det der Instagram holder ikke længe med mig. Og nu skal vi bare smage den. Okay, den smager helt vildt godt. Den smager lidt af morgenmad. Giver det mening? Den har lidt sådan en yoghurt-agtig smag. Selvfølgelig. Nu ved jeg, hvad jeg tænker på. Jeg tænker faktisk på peach melba yoghurt, når jeg drikker den her. Det må man finde ud af med sig selv, om man kan lide peach melba eller ej. Men tag det i mig igen. Den smager af Danonino-drik. Der var den. Det er det, den smager af. Den smager af hindbær Danonino-drik. For dengang jeg var 14. Så... Tada! Men hvorfor er det så, at I skal drikke sådan en smoothie her? Hvad er der overhovedet sund ved den? Jo, dagens superfood! Det er vores hindbær. Der er faktisk 6 gode grunde til at drikke hindbær. Eller bare spise det, men nu har vi det i en smoothie! 1. Reducerer risiko for øjenforkalkning. 2-3 håndfuld hindbær om dagen hjælper dig med at forebygge alvorlig synsnedsættelse og bremse udvikling øjenforkalkning. Gevaldigt. 2. Gode for den feminine sundhed. Hindbær deres blad er blevet brugt i århundreder til at booste kvinders reproduktionssystem. I dag anbefaler gynækologer endda, at man kan spise hindbær for at reducere kraftige menstruationssmerter. Og hvis du slet ikke har problemer med menstruation, men i virkeligheden er gravid, så hjælper hindbær imod morgenkvalme. 3. Forebygger kræft. Hvis man spiser hindbær regelmæssigt, har man faktisk en lavere risiko for at få kræft. Hindbær er rig på elagensyre, som hjælper din krop med at komme af med frie radikaler og holder dine cellemembraner sunde. Udover elagensyre indeholder hindbær selvfølgelig også antioxidanter, som hjælper med at forebygge kræft. 4.
bekæmper rynkerne. Så hvorfor bruge tusindvis af kroner på anti-aging, cremer og rynkecreme, når man i virkeligheden kan lave sin egen ansigtsmaske med henbær i, der har en meget bedre effekt? 5. Holder immunsystemet stærkt og sundt. På grund af sit høje indhold af C-vitamin har henbær en ufattelig energiboostende effekt, og de mange antioxidanter hjælper med at forebygge alvorlige sygdomme. 6. Holder dig slank? Henbær er faktisk en fantastisk kilde til mangan og fiber. Mangan nedbryder fedt ved at øge dit stofskifte, mens fiber hjælper med at nedsætte din fordøjelsesproces, så du føler dig mæt i længere tid. Det var det for i dag. Tak fordi I så med. Og næste gang, der skal vi alle de her introsider. Vi skal lave endnu en klassiker. Banan og jordbær smoothie.